God dag, mine damer og herrer, Jesper Dagen her, og velkommen til denne her omgangs 5 tings tirsdag. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det var. Fuck it. Nå, som I kan se her på skærmen, så har jeg fået en masse forslag til jer, hvad de her afsnit af 5 tings tirsdag kan handle om, og det er skønt og dejligt at huske. Hvis du har nogle forslag til en 5 tings tirsdags video, så skriv den ned i kommentaren, og så vil jeg komme til den. Alle dem, der står her, dem skal jeg nok nå. Jeg tager dem fra en rækkefølge fra toppen af, og så tager dem nedad til hver afsnit. Så jeg skal nok nå alle sammen, så skriv gerne flere. Jeg skal nok komme igennem alle sammen, jo flere jo bedre, fordi så har jeg mere at tage af. Men den her tirsdag her, der tager vi mine 5 favorit-youtuber, og den tager jeg, fordi jeg har nemlig lavet en video før med min favorit-youtuber, men min liste har ændret sig lidt, ikke meget, men den har ændret sig en lille smule. Så det her, det er de 5 youtuber, jeg ser allermest lige i øjeblikket. Jeg ved ikke, om det er de steder personligt, altså sådan personlighederne er mine favoritter, men det er dem, jeg ser mest for tiden. Så lad os komme i gang med videoen. Og nummer 5 på min liste, det er The Rat Brad. Ham har jeg snakket om før, han var nemlig også på min sidste liste, der lå han bare lidt højere op på listen. Men jeg synes, han er faldet lidt i det, fordi han er begyndt at spille sådan lidt halvkedelige spil, som jeg ikke ser. Og det er som om, han er begyndt at gøre det, virker det som om, at han er begyndt at gøre det mere og mere for viewsne skyld, og ikke for at spille de spil, som han faktisk kan lide, som han gjorde meget til at starte med. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, fordi man kan godt mærke, når folk de når det her punkt, hvor de begynder kun at lave det, andre folk vil have. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi det udlægger lidt, hvordan de er som YouTuber og sådan nogle ting. Jeg ser ham stadig, jeg kan godt lide at gå tilbage og se hans gamle videoer fra dengang, hvor han var en af mine favorit-YouTuber. Som jeg sagde i min sidste favorit-YouTube-video, så var han også den første YouTuber nogensinde, jeg subscribede til herinde på YouTube. Så han vil jo altid have et lille specielt sted i mit hjerte. Altid. Men i hvert fald, hvis I ikke har set ham, så husk at gå ind og tjekke ham, og det er The Rat Brad. Thought this would be kind of a different way to start off a video, just sitting there hanging out. So in the last video, I just got to the side over here. We have some more enemies. I don't know if it's safe to go up right here. I need to stay low. Anyways, welcome back. Thanks for all your support so far. It means a lot. Oh, you guys are amazing. I'm a little nervous right now, man. I don't know. Oh, there's a guy right there. Og nummer 4 på min liste, det er Kasper Harding, og hvis I ikke ved det, så er det ham, der laver characteren Spørg Kasper. Jeg synes da ikke, det er sjovt, at folk jeg lægger mærke til inde på Spørg Kaspers kommentar, der spørger folk om stadig, er du lige så dum i virkeligheden? Og det er, altså, jeg fatter virkelig ikke, folk ikke kan se den fucking character, han laver. Men ja, fuck it, også fuldstændig meget, ikke det, vi skal ud på, det er ikke noget, Spørg Kasper gør det her. Ikke fordi jeg ikke kan lide Spørg Kasper, jeg ser bare lige lidt mere Kasper Harding, som ham selv. Så, men jeg synes, det er nogle rigtig spændende daglige vlogs, han laver. Nogle af dem er selvfølgelig ikke, altså nogle gange sker der ikke så meget, men det kan man jo ikke undgå, når det er en daglig vlog. Altså man kan ikke lave noget hver dag, der er lige røvspændende. Men i hvert fald rigtig gode daglige vlogs, og jeg er nødt til at se, det er meget afslappende, sådan, hvis man lige har 10 minutter og gerne lige vil slappe lidt af, jamen, så er det sgu meget rart video at sidde og se, når han tager lidt rundt omkring i Danmark, og når han passer sin datter, og så ja, det med, at jeg ikke ved, at han har en datter, der er mange mennesker, kan jeg også se i kommentarerne på Kasper Hardings video, at der er mange, der ikke engang ved, at han har en datter. Og det har han altså, og han virker faktisk som en skidegod far. Så jeg synes, I skal se ham. Se hans videoer, hedder det. Se ham, det lød lidt åndssvagt. Men i hvert fald, Kasper Harding. Jeg tager ud og finder noget at spise nu, fordi at, jeg er faktisk røvsulten, og klokken er lidt over 5, så jeg skal have noget at spise nu, for jeg tror ikke engang, jeg ved ikke, jeg har fået noget morgenmad. Så ja, jeg skal finde noget at spise. Hvad er det, fordi det er mor, der tit får mest skrammer på knæene, når hun ligger på knæene? Ej, okay. Nummer 3 på listen, ham var jeg faktisk lidt i tvivl om, og det er Markiplier. Grunden til, at jeg var i tvivl om, det er ikke, fordi jeg har noget imod ham, fordi jeg ser stadig hans videoer, men han er begyndt at spille mange åndssvage spil, jeg ikke ser. Jeg elsker Markiplier, når han spiller gyserspil. Det er det bedste. Det er, når han spiller gyserspil. Men han er begyndt at spille mange sådan nogle underlige spil, hvor man så tænker, hvad fanden er det for noget lort, du sidder og spiller? Og det var ikke derfor, jeg subscribede netop til hans kanal, fordi dengang, da jeg begyndte at subscribe til ham, der spillede han rigtig mange gyserspil. Og det var det, jeg elskede ved hans kanal, det var, han spillede alle de gyserspil. Det han går lidt væk fra, nu spiller han et gyserspil sådan her og der en gang imellem. Men, og det synes jeg er skide ærgerligt. Så ja, men sådan er det jo. Men igen, som jeg sagde til at starte med, man skal jo spille, hvad man har lyst til. Man kan ikke spille bare fordi, at det er det, alle andre vil have.
Og man kan ikke gøre alle tilfredse. Det har jeg fundet ud af, at vi selv har været YouTuber. Man kan ikke gøre alle folk tilfredse. Nogle gange spiller man noget, nogen ikke kan lide, og sådan er det bare. Det kan man ikke gøre noget ved. Så ja, i hvert fald på tredjepladsen, der har vi Markiplier. Alright, let me escape the wails of the damned for a second. Find the source of all this. Oh, hey. Oh my god. Hi! Were you the one crying? Am I supposed to be expected to walk towards you, twitchy face? Oh, goddamn floaty feet McTwitchy face over here. Don't come charging at me. If you do, I will be so pissed. Hi, oh, hi. Ah, what the fuck? Am I supposed to go down? Oh. Okay. What do I do? Oh, jeez. Ah, she's coming for me. Oh, shit, she's coming for me. Nummer to på listen er Jacksepticeye, og jeg elsker den her dude her. Han spiller også meget sammen med Markiplier, men jeg ser ikke rigtigt, når de spiller sammen, fordi jeg synes, de to personer, det er nogen, jeg bedst kan lide at se, når de spiller alene. Modsat nummer et, men den kommer vi til. Men Jacksepticeye, jeg elsker Jacksepticeye. Jeg synes, han er sjov, jeg elsker hans energi. Alt fra lige fra hans intro af, når man hører hans intro, så kommer man helt op at køre, lige til hans outro, hvor man tænker, nø, du må ikke slutte, men det er stadig så fed en outro, så man vil gerne høre den. Så, men i hvert fald, jeg elsker hans energi, jeg elsker hans måde at være på. Jeg kan godt lide, at man godt kan mærke på ham, at selvom han har så fucking mange subscribers, som han, hvad er det, han er oppe på 11 millioner, tror jeg, eller sådan noget subscribers, så er han stadig lige så taknemmelig, som dengang han var på 20.000 subscribers. Og det synes jeg er super fedt. Det er meget vigtigt, når man kan mærke, at en YouTuber er lige så taknemmelig, lige meget hvor store de bliver. Der er nogle YouTubere, man godt kan mærke på, at nu er de begynder at blive lidt for hårdrøve, og dem har man bare lyst til at give en på skøn, fucking bare. Ja. Men i hvert fald nummer to her, Jacksepticeye. Top of the morning to you ladies, my name is Jacksepticeye, and welcome to Resident Evil 7's teaser called Beginning Hour. This was announced at E3. We gotta get the hell out of here. That's the cocky douchebag. Behind you, dude! Jesus Christ! Hey! Oh, fuck off! Thank you guys so much for watching this. If you liked it, punch the like button in the face like a boss, and high fives all around. Whoosh! Well, thank you guys. Now we'll see all you dudes. Last video. Og nummer 1, der har vi Vanners Gaming. Og det skal lige siges, at den her nummer 1 her, det er fordi, at hvis jeg skulle lave med alle dem, jeg godt kan lide fra Vanners, eller han er jo kun en, men hele det crew, der spiller sammen med Vanners Gaming, så vil de tage alle 5 pladser, for jeg elsker alle dem, Vanners han spiller sammen med. Så det her, det er ikke decideret kun Vanners Gaming alene, men det er hele det crew, han spiller med. Grunden til, at jeg bare har sat Vanners Gaming på som sådan frontlinjen, det er fordi, at jeg kan godt lide den måde, han redigerer sine videoer. Så det er sådan, at jeg ser hans videoer for at se dem alle sammen, men jeg ser dem på hans kanal, fordi at det er en fed måde, han redigerer dem på. Så, men jeg snakker om hele crewet her. Jeg snakker om Vanners, H2O Delirious, Dahidi Nogla, Wildcat, jeg har set dem så meget, hvad fanden er nu, de hedder? Det der, når man ser dem så meget, Moose Knuckle, man, hvordan kan jeg glemme Brock? Moose Knuckle, han er fucking awesome. Marcel, også fucking awesome. Ja, de er jo hele det der gruppe, men altså dem, jeg lige har nævnt i hvert fald, det er dem, der sådan er hoveddelen af gruppen, og jeg elsker at se dem. Så hvis du ikke har set Vanners Gaming, og det er også det, der er fedt, det er, alle hans videoer, det er sammen med de andre. Jeg så nogle af hans GTA-videoer, hvor han sidder og spiller alene, og det er ikke, fordi han ikke er sjov, men det er bare ikke det samme. Man kan godt se, når man ser en Vanners video, hvor han spiller alene, der kan man godt mærke, at han mangler de andre. Så jeg snakker om hele crewet her. Men jeg tager lige Vanners Gaming lidt i fronten. Så yes. Men det er min nummer 1. Det er Vanners Gaming. I got my briefcase, guys. I'm ready for work. Welcome. Welcome to work, boys. All right. All right, we're here. Where'd Vanners go? Vanners? Please step into my office. Well, hold on. Are you in the bathroom? Yes, he's in the bathroom. I've been expecting you. What? He's definitely. I've been expecting you. You guys are supposed to walk from that way. Where are you? Idiots! I've been expecting you. Wow! Come into my office. Og det var alt for den her 5 tings tirsdag. Jeg håber I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk at smide et like.
Og husk, at hvis du har nogen forslag til, hvad min næste fem tings tirsdag liste skal være, så skriv den i kommentaren. Eller det bliver ikke min næste. Den næste, det er jo den næste på listen af det, jeg viser i starten. Forstår I den? Men hvis du godt kunne tænke dig at tog din på et tidspunkt, så skriv den i kommentaren, så vil jeg smide den på listen over lister. Kan jeg sige, at lister mange gange. Jeg vil smide den på listen over lister, som der skal listes på den næste fem tings tirsdags liste. Yes. Men ja, som sagt, husk at smide like, hvis du kunne lide videoen og ønsker at se flere 5 tings tirsdags videoer. Og husk at subscribe, hvis du ikke har gjort det, for chance for at se, hvad der kommer en ny video. Og husk at følge med næste gang, når jeg tager en babysal med i Tivoli og prøver det runde tårn. Det gyldne tårn. Fuck my life. Peace.